Der udlejes som aldrig før, blandt andet gennem Airbnb og flere andre. Det gælder også i Aarhusområdet, som vi ser her. Selv TripAdvisor er begyndt på udlejning. Vi besøgte Provacance, som blandt andet udlejer ferieboliger i Sydfrankrig. Vi spurgte Hans Abildgaard Sørensen om hans holdning til de nye udlejningsmetoder. Jamen det har vi det sådan set fint nok med. Det er rigtigt, som du siger, der er en stor konkurrence på området. Og hvis man går ind og søger på nettet, jamen, så vil du finde omkring 40.000 udbydere af ferieboliger i Sydfrankrig. Men vi har den store fordel, at vi kan tilbyde en service, som mange er glade for, og en sikkerhed, som mange er glade for, i forhold til mange af de private udbydere og mange af de bookingportaler, som findes. Altså vores styrker er specielt over for de ejere, som ikke selv ønsker at have noget som helst med udlejning at gøre. Det kan være ejere, som... Altså vi har mange ejere, som ikke bor i Frankrig, ikke bor i nærheden af deres hus, og dermed ikke har mulighed for at stå for det selv. Og for dem er det jo en åbenlyst fordel, at vi står for det hele. De har ingen kontakt med noget som helst. De leverer sådan set bare huset, og så står vi for resten. Hvad er forskellen på at lægge en sommerhus ud på blandt andet Airbnb eller få en aftale med Provacance? Altså der er jo i hvert fald den forskel i praksis, at hvis vi lejer ud, så har vi jo taget et skadesdepositum fra kunden, som vi holder, og det gør vi typisk per kreditkort. Og er der nogle skader efterfølgende, jamen så er det os, der trækker pengene fra kunden, og det er os, der har kontakten med kunden og får klaret det, der nu skal klares. Som ejer, så skal man selv stå for det, det vil sige, at man er selv nødt til at opkræve beløbet og tage diskussionen med kunden. Heldigvis er der ikke ret mange problemer, og det er mest småskader. Men står man over for pludselig, at der er sket en større skade på en ejendom, så kan det selvfølgelig være et problem at stå med som ejer og selv skulle klare det. Nu kan der være forskel på publikum, og jeg ved, man må ikke bruge udtryk sortere, men det gør I alligevel. Ja, det gør vi, fordi vi har sådan et vist ansvar over for de ejere, som vi lejer ud for, og det er jo også en del af det, at man overlader det til et bureau at leje ud, at man har en vis sikkerhed for, hvem det er, der så kommer i ens hus. Og der gør vi det, at vi udlejer simpelthen ikke til grupper af unge, for eksempel. Så i hele bookingproceduren på vores hjemmeside, der erklærer man, at man ikke er en del af en gruppe unge mennesker med en gennemsnitsalder under 25 år. Det gør man. Ja. Og det er simpelthen for at sikre os, at der ikke kommer en gruppe unge ned og holder fest i husene. Jeg har hørt her, at Danmark det er blevet bedre rent udlejningsmæssigt. Mm. Men hvilke områder, for eksempel i Europa, er bedst i øjeblikket? Hvor vil folk hen? Jamen, de vil stadigvæk, altså Sydeuropa og Middelhavsområdet er jo populært, og selvfølgelig har der været nogle problemer med på grund af attentater og så videre i forskellige steder, blandt andet også i Frankrig. Men det er ikke blevet berørt udlejningsmæssigt. Det er stadigvæk utroligt eftertragtet, og Spanien og Frankrig og Italien er stadigvæk de områder, som er mest efterspurgt i Sydeuropa. Man siger, at fremtiden vil byde på flere weekendrejser eller tredagstilbud som storbyferie. Weekendrejser bliver mere og mere populære, og også i takt med, at det er blevet meget billigere at flyve. Så det vil sige, at det er ikke noget problem længere at flyve København-Nice for eksempel, og så tage en forlænget weekend. Det har de fleste råd til efterhånden. Så det er også noget, vi er på vej til at arbejde mere med miniferier, at man kan booke for eksempel 3 dages ferie, en forlænget weekend, uden for højsæsonen. I højsæsonen vil det typisk stadigvæk være, at man lejer på ugebasis, fordi det er det, der er mest efterspurgt. Men det udvikler sig i retning af miniferier, helt sikkert. Det kommer der mere af.